god hygiejne. Motion. Leg og bevægelse. Fysisk og psykisk velvære. Og glæde jeg mig. God mad. Salat. 6 om dagen. Ingen røg og alkohol med måde. Økologi. Grøntsager. Livskvalitet. Livsstil. Godt helbred. Vand. Sundt mad. Livskvalitet. Kan vi gå ned og kigge? Motion. Maslow pyramiden. Masser frugt. Masser af energi. Søvn. Sådan her, jeg får nok søvn.